Kommunikation, det er i alt omkring os. Det kan være skriftligt, det kan være mundtligt, det kan være visuelt. Det sikrer, at vi forstår hinanden. Det er en stor fordel at have tysk kombineret med virksomhedskommunikation, fordi Tyskland er et nært samarbejdsland for Danmark. Det er enormt vigtigt, at vi ved, hvilke forskelle der er de to lande imellem, så vi kan kommunikere de rette budskaber på den rigtige måde. Der er nogle andre krav og nogle andre forventninger fra vores modtagere i Tyskland, om det er øget dokumentation eller særlige tekniske begreber, vi skal forklare. Så er det rigtig vigtigt at have målgruppen for øje. Min brede uddannelse har givet mig rigtig mange forskellige valgmuligheder. Og der, hvor jeg er endt i dag, der laver jeg lige nøjagtigt det, jeg gerne vil.